Klokken er 21, og velkommen til TV-avisen God aften. En flok hippier demonstrerede i formiddags ved det industriområde. Vi fik et interview med en af hippierne. Vi stiller nu om til vores udsendte medarbejdere. Slå os ihjel. Vi kan ikke slå os ihjel. Og vi synger hele dagen. Vi kan ikke slå os ihjel. Vi kan ikke slå os ihjel. Men vi synger hele dagen. Vi kan ikke slå os ihjel. Vi kan ikke slå os ihjel. Ja, jeg ser det. Hvad så? Hvad er det I gang med? Jamen, vi går og demonstrerer mod CO2 og dårlig musik. Dårlig musik, siger du? Ja, det er alt form for negativ musik sammen. Nick Jay og M&M's. Okay. Jeg kan se, at du har lænket dig fast til porten. Ja, det er rigtigt. Hvad går det ud på? Jamen, vi flytter os her ikke fra stedet, hvis vi får vores vilje. Okay. Hvad sker der for alle de gulerødder? Ja, vi har tænkt sig at kæmpe mod magthaverne ved at kaste gulerødder på dem. Men skal I ikke forestille jer nogle fredelige folk? Jo, det var derfor, vi bruger gulerødder i stedet for brosten. Det giver jo egentlig meget god mening. Men jeg ønsker jer held og lykke og fortsat god dag. Det var brede ymer, mand. Vi kan ikke slå os ihjel. Vi kan ikke slå os ihjel. Vi kan ikke... Der kommer de sgu! Oh, fuck! Det er det! Fuck! Grib gulerødderne! Ja, Frans. Vi har fået en mening om, at der er en flok aktivister inde på strøden der, så, og de er muligvis bevæbnet. Så frem med kniblerne og gøre klar til, at vi skal simpelthen storme dem og banke dem ned. Vi skal slås for friheden. Det skal vi. Undskyld, har du tid til kommentaren nu? Ja. Hvordan synes du, aktionen gik? Det gik fandme i gulerød. Jamen, tak for kommentaren. Ja. Fortsæt god dag. Og vi går videre med nyt fra udlandet. Skal vi til noget helt andet. Der er blevet rejst mistanke om, at der kan være en forbindelse mellem mafiaen og Vatikanet. Her er 10 skjulte optagelser, hvor vi ser Don Mario bifalde pavens indsættelse. Det er altid rart at have en mand placeret tæt ved Gud. Someday, and that day may never come, I may call upon you to do a service for me. But until that day, accept this as a gift. Ved Don Marios død ser vi igen optagelser med skjult kamera, der viser, hvordan pave Palle inden begravelsen bevæger sig med Don Marios personlige ejendel. Kære forsamling, vi er samlet her i dag for at ære vores bortgående ven, Don Mario. En hengiven, fantastisk og hengiven mand, som vi alle sammen elskede.
Han blev taget fra os på den dag alt for tidligt. Vi vil alle savne ham, men han vil altid have plads i vores hjerter. Jeg vil sige dig, søndens, faderens, Helligåndens navn. Amen. Hvorfor har du valgt at være med til lige præcis den her begravelse? Fordi Don Mario altid har været mig en god ven, og altid sørget for mig, og jeg har altid sørget for ham. Takket være Don har jeg aldrig nogensinde fået hverken parkeringsbøder eller fartbøder, og det har jeg virkelig sat stor pris på. Så jeg har valgt at støtte ham og hans familie i denne sorgens dag. Af jord er du kommet. Af jord skal du blive. Af jord skal du genopstå. Amen. Om det kommer til licensanlæg mod Pave Palle eller mafiaen forhindrede det, vil tiden vise. Der er opstået en krise mellem Nord- og Sydkorea. Nordkorea anklager Sydkorea for at have stjålet Gangnam Style, den mest sete video på YouTube. Med hovedpersonen Sai, som har tjent millioner af kroner på videoer. Situationen er yderst kritisk, da Nordkoreas diktator er rasende. 증거 한쪽으로 오정을 한쪽이야. Gangnam Style, 언제나 Nordkorea 떴지야. 도트야, 더 쏟았냐. 오분이야, 내 평자, 오분이야, 땡가, 자야, 와야. 땡가는, 땡가는 그사. 오자야, 돈다리야다. 맞아자. 이간가 사, 넉내야. 넉내야서 떡내야. 고요 선자, 니냐 하나 돈다야. 다자사. 못한 땡야. 썩그냐. Få lige slipset på plads. Vores udsendte korrespondent tog til Nordkorea for at tage temperaturen på krisen. Jeg er Nordkorea og vil stille nogle spørgsmål. Hey, stop! Må jeg stille jer nogle spørgsmål? Ja, så gør. Hvordan har I det her i landet? Det er Stig, du stop. Stig, stop. Stop. Og Stig, ja, på Stig. Hvordan har I det med, at Sydkorea har stjålet Gangnam Style? Stig, Stig. Stop. Stig. I Stig. Det er stjålet des. Du står først. Hvem er det, du kører med her i Trillebøger? Men Garden var først. Hun ved det, hvis det er all, hvis det gør det, og det. Hun er det hele tiden, og det navn det. Hvordan er jeres leder? Han er sådan. Og tak for, at jeg må stille jer nogle spørgsmål.
Og vi skal lige pudse brillerne. Vores konsulent tog derefter til Sydkorea for at få et interview med Sai. Jeg er i Sydkorea, og jeg prøver at snakke lidt med Sai. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Hej med dig. Må jeg stille dig nogle spørgsmål? Ja, det må du det gerne, min kære pigebarn. Er det rigtigt, at du har stjålet Gangnam Style fra Nordkorea? Nej, vi har ikke stjålet den, vi har bare kopieret den. Det er ikke det samme som at stjæle. Hvad er det så? Vi låner den bare. Lige indtil vi er blevet rige og berømte. Og så afleverer vi den tilbage. Okay, tak for interviewet. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Senere på dagen holdt Nordkoreas leder tale om sagen. Som sagt er situationen yderst kritisk, og kun fremtiden vil vise, om der bliver krig. Kipuhao! Deshaja! Inat Ningo! Fire! Saya! Latai! Mifuhao! Ataka! Kakka! Tasutta! Nokka! Nada! Da! Canada, Norge, Balada, Dana, de Patrosa, da! Og så er det spændende at se, hvordan vejret vil arte sig. Jeg hører, at vejromskifterne vil være voldsomme på vej. Hvad siger du, meteorolog Jens Rasmussen? Nej, det er ikke sandt. En enkelt dråbe kan måske blive til. Er du sikker, Jens? Jeg synes, jeg har hørt. Nå ja, måske falder der en lille smule nedbør. Vi kan lige se en video. Fej for pokker. Jeg har også hørt, at der skulle være vestpå og vestpå. Nej, det var lige en lille brise, men vi kan lige stille op igen. Skulle der ikke også være forbandet varmt på østpå? Prøv, det er ikke varmere, end det plejer at være. Men okay, hvis du synes, så kan vi lige se en video. Har du overhovedet tjekket vejrsituationen, siden du kom her? Men også sagt, Lars, så er noget, der er hyggeligt her til morgens. Du er bare så fyret. Det er Lars. Jeg er kone og super. Ud! Tilbage til studiet. Kæft, mand. Det smider som en pose lort. Det er helt forfærdeligt. For helvede. Nej. Kom nu, mand. Ind ad rampen af den fucking bot der, mand. Hvad laver du, mand? Du
en hel miste der! Ja, alle sammen. Simpelthen sådan bunke tudeflæsende, ignorantiske, bunderøvsspillende pattebørn. Men hvad fanden er det ikke derude? Prøv at se. Man, det er jo sådan nogen sådan herude, mand. Jeg kan ikke på den. Jeg er ked, mand. Nej, vel? Sådan skal det ikke være. Prøv her. Jeg er så pissetræt af det her tudeflæsende spil, mand. Så derfor har jeg taget en drastisk beslutning. Du er fyret. Du er fyret. Du er fyret. Og du er helt sikkert fyret, mand. Undskyld. Har du tid til spørgsmål? Om jeg har tid til nogle spørgsmål? Ja. Ja, det er gået, det her. Hvorfor har du fyret hele holdet? De spiller simpelthen slort, altså. Det er nogle amatører, nogle klamhugger, nogle skiderikker, socialdemokrater og amatører, manden. Det er helt forfærdeligt. Hvad vil du gøre ved det? Jeg vil finde nogle helt unge, friske, nye talenter inden for fodbold. Som jeg vil træne op, så vi kan blive de allerbedste inden for fodbold. Ja, lykke med det. Jo, tak. Lidt unge. Jo, det er de. Hvorfor er de så unge? De er lærernemme og lidt påvirkelige. Som du ser, virker det. Ikke som de elendige klamhuggere og træner Hartmann havde før. Og du synes, at det er i orden at tage dem direkte fra vuggestuen? Selvfølgelig. Det giver dem et socialt fællesskab. Det lærer dem disciplin. Det lærer, det drejer sig om at blive de bedste. Og kun de stærkeste overlever i denne verden. Ja, jeg kan se, det virker. De spiller jo fantastisk. Men er der slet ingen minuser ved at plukke dem ud så tidligt? Jo, de er desværre stadig brug for deres forbandede middagslur. Tak for interviewet. Kom så, Biver, tag bolden. Hurtigere, hurtigere, hurtigere. Godt samspil, godt samspil. Videre. Jern, hvad laver du op og stå? Ikke meningen, skal I stå med i kamp. Nej. Op med dig, op, nej. Nej, ikke flere. Vi er lige ved at vinde. Nej, du bliver på benene. Biver, forlængelse. Ingen ophæng resten af året. Op med jer! Og nu tilbage til studiet. Og det var alt, hvad vi har valgt at bringe i nyhederne. Tak for i aften.